Nå, men vi kom til Freddy Bræk-koncert, og det var en stor og positiv overraskelse for mig. Jeg var ikke klar over, hvor flot og professionelt det egentlig var. Det er jo helt vildt, som de kan. Du går. Så det er ikke nok med, at de kan synge godt. De kan, mens de synger, kan de blink forbindeligt til publikum, om som vi har noget sådan. Og det gjorde de begge to hele tiden. Det var fantastisk, som det virkede. Jeg måtte da tage mig selv i flere gange og sidde sådan. Og det så jeg da også flere, der gjorde. Det giver et eller andet. Min brors venindebror er også meget i deres brækafdækning. Der blinker de også meget. Nu kan man så sige, min brors finmotorik, det er jo ikke noget at skrive hjem om. Jeg har set ham flere gange komme til at blinke med begge øjne på én gang. Det ser dumt ud. Sådan. Men min svinde, det kører godt. Det er virkelig. Man har også øvet sig. Jeg kan huske en gang, en formiddag, vi sad ude i deres køkken og drak kaffe. Hun sad lige over for mig, så pludselig så. Der kan man snakke om gåsehud, mine damer her. Det kan jeg godt sige dig. Det var faktisk sådan, at næste morgen, der var jeg stadigvæk helt nubber op af armen. Det var helt vildt. Men Freddy Bræk og hans kone, det er ikke nok med, at de kan synge og blink samtidig. De kan synge, blink og pege samtidig. De peger samtidig med os på publikum. Sådan. Og så synger de helt vildt. Det er flot. Lige det med at pege, kunne jeg måske nok have en mistænkt for at have hugget fra de amerikanske præsidenter. Det er noget, de bruger rigtig meget og har gjort i mange, mange år. Vi har alle sammen set, når for eksempel Bush kommer ind foran en flok journalister til en pressekonference. Det kan være, det er en ny forebyggende krig, et eller andet, han inden skal forklare. Der er så mange, der har så svært ved at forstå, så der skal virkelig snakkes. Og så kommer han ind, og det første, han gør, det er, at han peger lige på en. Og han kan ikke se en ski i det lys der. Det er fantastisk. Det er bare noget, der ligger så dybt i de amerikanske præsidenter. Ligesom når de kommer ud af deres fly, så er det med armen over hovedet. Og når de så tager den ene arm ned, så den anden, der peger de ned på landingsbanen. Det er en, de lige kender sådan. De kender en mand på landingsbanen over hele verden. Det er alligevel utroligt. Jeg garanterer for dem, så er de nødlandet op i Stor Vildmose. Så vil de komme ud og fly sådan her. Og så pege på en af de græsne kvier. Jeg ved det, for jeg har forsket i, hvad amerikanske præsidenter gør, når de ved, de er på. At hele verden følger dem. Og sådan, for eksempel ved officielt besøg, hvor de skal modtage hinanden. Der er jeg på min pind, det vil jeg se, fordi det er så spændende. Jeg kan huske, det har nok været lige efter den nuværende Bush var blevet valgt til præsident. Hvor er valgt og valgt, altså han. Det er lige efter, han har fået jobbet i hvert fald. Der skulle han modtage Putin på officielt besøg i Washington. Og han var ude ved fly, stod klar ved lejderen for at modtage ham, der var rød løber og musik og hele aløje. Og jeg kunne se på Bush, at han var ikke her over situationen. Det kan man altid se på ham. Så gør han ligesom John Wayne med øjnene, sådan her. Og så ved man, så kokser totalt derinde. Sådan går han egentlig meget af tiden, hvis I har lagt mærke til. Men den der her, det var rigtig slemt, fordi han stod der neden for trappen og skulle modtage Putin, og jeg tror nok måske, hans kone har sagt, inden de gik hjemmefra, du kysser ham ikke. Der havde de jo så lige haft hele svineri med Clinton, så de ville ikke have mere af det der. Og det er ikke nemt at være Bush. Han står der og ved, at Putin er på vej ned, fugtende læber. Klar til det helt store, der stod Bush. Jeg sad helt ude på det yderste af stolen og tænkte, hvad gør han nu? Hvad sker der? Han gjorde det eneste rigtige. Han greb Putin hårdt i højre hånd. Lige det, Putin trutte med munden. Tog han bare fat, og så med den anden hånd op omkring albuen. Og så holdt han fat. Også sådan ligesom for at sige, hvad vejer sådan en arm? Og det er en attitude, jeg har set mange gange. Han gør det ved alle, der kommer på officielt besøg. Han vejer lige deres arm. Han har da også gjort det med Anders Fogh en gang. Det har nok ikke været overvældende. Det tør jeg da ikke sige noget som helst om. Det kan jeg ikke vide. Men vi er egentlig ret langt væk fra Freddy Bræk nu, synes jeg. Efter koncerten, så gik vi op bagved i garderoben, som vi havde fået lov til, og skulle møde Freddy Bræk og hans kone. Det var et stort, flot øjeblik, det må jeg sige. Det var rare mennesker, de har haft succes. De var knap nok kommet ned endnu, kan man sige. De gik sådan og småblinker og peger lidt derude bagved. Men så kom vi ind, og min svinde var trukket i tjoledrag i dagens anledning. Det skulle ikke være noget. Og hun gik direkte frem mod Freddy Bræk,
udstødende alle de tyske superlativer, hun kom i tanke om. Wunderbar, wunderschön, og han stod bare der og sagde, han har fået øje på det kristne symbol. Men min bror har en sang med til ham. Jeg ved ikke, om han har gjort noget ved en endnu, men det er en flot sang. Og jeg vil egentlig meget gerne lov at synge fra. Jeg har hørt min bror og hans kone synge sammen også. Det er rigtig flot. Min svinde prøver også ligesom at agere en lille smule Oman Papatropet i baggrunden. Det går egentlig rigtig godt, synes jeg. Det er en sang, som... Nu er min bror ikke særlig god til tysk, men han laver sådan en vejledende oversættelse til Freddy Brecht, for han kan vide lidt om, hvor vi er henne med... På tysk har han kaldt den Ich bin deine Knabe. Sag mir, was du vil habe, eller sådan et eller andet. Og det går egentlig meget godt. Og der er et A- og et B-stykke, så kan man gentage, som det passer en, og så til sidst, så fader man den bare ud, når man ikke gider mere. Så bliver den sådan tyndere og tyndere og tyndere, indtil den er væk. Det er systemet i en. En dejlig sang. På dansk hedder den Jeg ved, du altid står bag mig. Også en fin titel, synes jeg. Hvis man lægger trykket lidt anderledes forkert, så er den faktisk lidt uhyggelig, men det kan man så bare lade være med.